Klikfilm laver film, der hjælper virksomheder til synlighed. Det kan være præsentationsfilm, kundecases eller produktfilm. Gerne personlige film fortalt med humor og kant. Med en omfattende produktion til Danmarks Radio og TV2 i bagagen, har vi over 20 års erfaring med at fortælle i levende billeder. I samarbejde med vores kunder kommer vi med idé og oplæg til filmen. Og når det rigtige manuskript er på plads, står vi for optagelse og den endelige redigering. Vi bor i filmbyen på havnen i Aarhus, i et kreativt kontor, som vi deler med kommunikationsfolk og grafikere, der er faste samarbejdspartnere. Har du behov for synlighed med film, så ring og lad os tage en snak.